Kære brødre og søstre og moster og onkler og resten af familien. Hvorfor er vi her i dag? Fordi Muhammeds dag i dag, og vi skal fejre det. Og Muhammed han er født i mandag 571 i Saudi-Arabien, Mekka, og han var tidlig forældreløs. Hans far døde 6 måneder før han var født, og han hed Hazrat Abdullah radiyallahu anhu. Og hans mor døde, når han kun var 6 år, og hun hed Hazrat Amna radiyallahu anhu. Og så passede hans far fra ham, som der hed Hazrat Abdul Muttalib radiyallahu anhu. Når han døde, passede hans onkel ham, som der hed Hazrat Abu Talib. Og Muhammed han sagde, at han var alders profet, når han var 40 år, og det har han været i 23 år, og han har gjort, i de 23 år har han gjort mange folk til muslimer, og han gjort hovedstaden Medina til hovedstaden. Og der er en hadis, at jeres imam den er completed, indtil at I elsker Muhammed sallallahu alaihi wasallam højere end jeres mor, far, søster, bror, kone og børn selv. Hvis I gør det, så er den completed. Og her, det er godt, vi snakker om Muhammed sallallahu alaihi wasallam, men vi skal ikke kun snakke om ham. Vi skal gøre, hvad han gjorde, de vigtige ting. Nummer 1, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nummer 2, 5 gange om dagen namaz. Nummer 3, zakat 1 gang om året. Nummer 4, Ramazan 1 gang om året. Nummer 5, Hajj 1 gang i livet. Og alle de familier, der sidder her, I skal lære jeres børn, hvad islam er og din, fordi der er 2 veje, en til dozuk og en til jannat. Og hvis I vælger at gå på Muhammed sallallahu alaihi wasallams vej, så kommer I inshallah i jannat. Og hvis I ikke lærer jeres børn, hvad din er og islam, så kommer I i helvede. Og tak til onkel Salim. Han hjælper os meget i moskeen, og han lærer os meget. Tak for det, I hører. शुक्रिया। जनाब हमारे मेहमान मोहतरीम